Hej og velkommen til Super Sjovt Flygtningespil. Spillet, som er både underholdende for børn og unge og lærerigt. Vi skal starte med at finde ud af, hvilket land vi skal søge asyl i. Man kan enten gå igennem Tyrkiet, sejle til Grækenland eller sejle til Italien. Men det er selvfølgelig ikke helt sikkert at sejle. Står ud på havet og slår en 5'er. Ryger du tilbage. Det samme sker, hvis du står ude på havet og slår en 2'er. Til gengæld, hvis du går gennem Tyrkiet, er du sikker lige meget hvad. For hver gang du slår et lige antal, indtager du mad. Og du skal indtage mad en gang hver tredje slag. For hver tur du har, og du er i et gult land, skal du trække et chancekort. Et chancekort kunne være, for eksempel, du er blevet fanget ved en grænsekontrol, vent en omgang. Jeg vælger at gå gennem Tyrkiet, fordi der er mange bådflygtninge, der drukner hver dag, og Tyrkiet er den sikreste vej for mig og min familie. Jeg vælger at sejle til Grækenland, fordi det er den hurtigste vej til Europa. Jeg vælger at tage til Italien, sejle til Italien, fordi at hvis jeg bliver taget, så ifølge Dublin-forordningen skal jeg søge asyl i Italien. Der vil jeg helst til. Lort. Jeg skal krydse Albanien, og Albanien er jo ikke en del af Schengen-aftalen, så derfor, for at krydse Albanien, skal jeg besvare et spørgsmål. Hvor mange indbyggere er der i Albanien? Der er plus minus 3 millioner. Det er rigtigt. Nu da jeg besvarer spørgsmålet korrekt, kan jeg fortsætte min rejse. Hvis jeg ikke slår lige tal nu, så har jeg ikke fået noget mad i 3 dage, og derfor ryger jeg tilbage til Syrien. Jeg landede desværre i et gult land, derfor skal jeg have et chancekort. Du var heldig. Du fik et brød. Du kan nu holde i 3 dage. Yes. Yes. Nu har jeg fået asyl i Spanien. For at vise mit værd vil jeg gerne være statsborger i Spanien. For at kunne gøre det, skal jeg svare på 3 spørgsmål om Spanien. Første spørgsmål er, nævn 2 spanske atleter. Jeg siger Andrés Iniesta og Sergio Busquets. Det er rigtigt. Andet spørgsmål. Tredje og alt afgørende spørgsmål. Hvor mange indbyggere har Spanien? 46 millioner cirka. Det er helt korrekt. Jeg vandt. Det er et super sjovt og super lærerigt spil.